hvad med hende Katinka der? Hvordan går det med hende? Jo, det er sådan lidt efter ved dag, du lige møder hende på, ikke? Men det går sådan lidt op og ned, eller hvad? Ja, det går sådan lidt... Okay. Men ja. Altså... Men jo, vi prøver da at leve med det. Det gør vi da. Jamen, hvad så med det fodsump? Jamen altså, jeg er jo begyndt at sove på loftet simpelthen. Fordi at... jeg skal være ikke smittet. Og altså, der er piskoldt. Jamen, det er også vendt. Ja, der er jo helt sikkert. Altså, tak, jeg tænker. Helt sikkert, men det er jo ikke sådan, at... det er jo ikke sådan, at det skal ikke gøre det værre for andre ved. Nej, derfor bliver jeg nødt til at isolere mig lidt. Ja, men selvfølgelig, det skal jo ikke sprede sig. Nej. Ligesom ildebrand. Ja. Men altså, jeg synes ikke, det skal gå ud over os andre her på min fødselsdag. Jeg tænker, hun sidder derovre. Nej, det skal jeg i hvert fald ikke. Så jeg synes, vi skal hæve glas, ikke også? Ja. Jeg synes, vi skal. Ja, skål. Så nu, vi skal have skål på det, ikke også? Ja. Skål med. Ja. Han brændte vin. Nøj på kjorten. Man må lige støtte sig til stokken en gang. Det er stærkt sagt. Nå, skal vi ind til det andet ben? Ja, det skal vi da. Men Katinka, jeg bliver simpelthen nødt til at fortælle dig noget. Det er mig.